Her er et forslag til, hvordan en kommunal vejledning kan blive mere tilgængelig for borgerne. Velkommen til kommunen og forespørgsel om tekniske hjælpemidler. Det er ærgerligt, at du har nedsat funktionsevne, og vi synes ligesom dig, at det er vigtigt, at du får den hjælp, du har brug for. Som i alle andre sammenhænge, hvor noget koster, så er der selvfølgelig også forudsætninger for, hvornår du kan søge og til hvilke tekniske hjælpemidler. Det kan du læse mere om her på siden under tekniske hjælpemidler. I denne video får du hjælp til, hvordan du udfylder ansøgningen. Det første, du skal gøre, er at trykke på vejledningen. Herefter kommer dette billede, hvor vi beder dig tage stilling til, om du vil udfylde vejledningen digitalt eller i hånden. Da du allerede er på internettet, så er det nemmeste for dig at udfylde vejledningen digitalt og sende den til os med det samme. Hvis du vælger feltet "Nej, jeg printer indberetningen", så får du muligheden for at printe vejledningen ud, så du kan skrive i hånden. Skriv blokbogstaver, så vi kan læse det, du skriver. Du skal også tage stilling til, om systemet selv skal hente dit navn og din adresse, ved at du indtaster dit CPR-nummer, eller om du selv vil taste det ind. Hvis du vælger digital og at indtaste dit CPR-nummer, så kommer du direkte over i NemID, hvor det hele går automatisk. NemID er en digital signatur, som du også bruger til bankernes netbanksystemer. Hvis du ikke har en NemID, så vælger du bare digital, og at du selv skriver i vejledningen. Gør du det, så skal du huske at udskrive dokumentet, underskrive det og sende det her til os på Hjælpemiddelcentralen. Hvis du er på e-boks, så får du med det samme en kvittering fra os, når vi har modtaget din ansøgning. Tryk næste, og så får du starten på vejledningen. Den første del af vejledningen er den, kommunen skriver i, så her skal du ikke udfylde noget. I det næste afsnit skal du udfylde navn og adresse. Og hvis du har valgt at taste dit CPR-nummer ind, så er det allerede udfyldt for dig, og du skal ikke gøre mere her. Her spørger vi dig, hvad du har brug for at kunne fungere i din dagligdag. Beskriv dit behov så godt som du kan, og har du navn, mærke og hvor du mener hjælpemidlet kan anskaffes, så vil det være en hjælp for os, men er ikke en nødvendighed, da vi selv har adgang til de fleste af den type informationer. Vi spørger dig også, om du tidligere har fået bevilget samme hjælpemiddel, og hvorfor du søger igen. Det gør vores arbejdsgang hurtigere, når vi får et overblik fra dig over, hvad vi tidligere har talt sammen om. I dette afsnit beder vi dig om at beskrive, hvordan din funktionsevne er nedsat, og fortælle, hvornår det er sket, og om du har haft kontakt med læge eller hospital. Du må gerne skrive det kort, men ikke så kort, at vi ikke forstår, hvad det handler om for dig. Vi skal jo tage stilling til, om du er berettiget til hjælp eller ej. Så det vil være en fordel, hvis du læser i vejledningen her på siden om, hvordan du er berettiget, og så beskriver, hvordan du udfylder kriterierne. Her spørger vi dig, om vi må indhente oplysninger fra læge, hospital med mere. Vi håber, du siger ja, så vi har mulighed for at få de oplysninger, der skal til for at tage stilling. Hvis ikke, så tager vi måske stilling på et forkert grundlag, og det vil være ærgerligt, specielt hvis vi siger nej. Til slut skal du bare underskrive vejledningen og sende den ind til os her på hjælpemiddelafsnittet på kommunen. Hvis du har valgt NemID, så er din underskrift allerede på plads, så tryk på send, og vi modtager med det samme din ansøgning. Vi ser på din sag inden for 14 dage fra modtagelsen, og hvis vi er i tvivl om noget, så ringer eller skriver vi til dig. Indtil da, så arbejder vi seriøst med at hjælpe dig så godt som det er også muligt. Hvis du som forventet får et ja, så skriver vi til dig, hvad der så skal ske og hvornår. Hvis du mod forventning får afslag, så får du en god forklaring fra os og en mulighed for at ringe for at få afslaget uddybet. Vejledninger og manualer er kedelige, og de fleste orker ikke at læse dem, men vi har jo brug for dem. Lad os gøre dem mere interessante og spare tid på opringninger, som vi kunne have undgået.